Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til en video. I dag så er det, at jeg skal kigge på jeres kreationer, som jeg også har skrevet i titlen her. Og det er fordi, at for cirka en måned siden maybe, så var det, at jeg lagde en video ud, hvor det var, at I kunne indrette min shell. Og det er det, vi skal sådan se på i dag. Og inde på mit galleri, der har jeg faktisk gjort rigtig mange af de her til favorites, for selvfølgelig at kunne sidde og se dem alle sammen igennem. Og hvis du gerne vil være med i sådan en her video på et senere tidspunkt, når jeg laver en igen, så husk, abonner på min kanal og slå notifikationer til, fordi så får I en notifikation hver gang jeg poster en ny video, og så ved I ligesom, hvornår jeg poster den her slags video her. Og det første hus, vi starter med, det er fra Jannik, tror jeg. I kan se det her på skærmen, og jeg glæder mig lidt. Jeg glæder mig lidt. Okay, det er det her hus, der er her. Så huset har umiddelbart ikke rigtig fået noget farve. Jo, den har fået farve her på første etage, men ikke rigtig på stueetagen. Jo, lige heromme. Ellers så har den fået nogle nye vinduer, og der er ikke kommet noget ned i baghaven, det er lidt nederen. Nu går vi lige igennem det hele her, fordi at vi starter med faktisk, at jeg kan ikke lige at høre på Sims-musikken, jeg ved ikke engang, jeg tror ikke engang, at I kan høre Sims-musikken, det er ikke det, der er selve pointen. Nå, vi starter selvfølgelig herinde, og jeg kan sådan godt lide selve, hvad hedder sådan noget, layoutet, hvordan en person har valgt at indrette det her. Der mangler måske lidt detaljer, vil jeg nok selv sige. Selvfølgelig, jeg elsker faktisk de her sofaer her. De er faktisk ret cool. Jeg kan godt lide dem hertil. Men ja, ellers, der mangler bare lidt, hvad hedder sådan noget, dekoration. Jeg elsker sådan selve døren, glasdøren her, og så sådan, hvad hedder sådan noget, spisestedet herinde. Det er faktisk lidt cute, hedder det. Så ja, og vi har et badeværelse her. Og okay, der er selvfølgelig lidt, hvad hedder sådan noget, lidt dekoration her på væggene her. Det er faktisk lidt, det er lidt cute. Nå, jeg vil nok mene, at der mangler lige lidt her ind i køkkenet. But like, that's, det er min mening. Nå, vi går videre til det næste. Når man kommer op ad trapperne her, så kommer man så ind til det her, den her gang her, med sådan et bord i midten, og så er der en plante, og så er der så de her døre til de forskellige værelser. Og altså sådan, huset er jo, hvad kan man sige, meget moderne, fordi at, nogle moderne huse har heller ikke særlig meget dekoration og clutter og så videre og rod og sådan noget. Dekoration, det er nok sådan meget mere rod-agtigt, hvis det giver mening. Nå, og det er der selvfølgelig ikke særlig meget i moderne huse, fordi det er meget mere clean og aesthetic og sådan black and white og så videre. Nå, men ellers, altså sådan det her walk-in closet, jeg kan godt lide potentialet med det her walk-in closet. Der mangler måske lige lidt, synes jeg. Og så er der selvfølgelig det her toilet her, og ja, computerstedet her. Og det er altså, det er simpelthen det. Ja. Jeg vil nok sige, at der manglede nogle forskellige ting, som lidt flere dekorationer osv. Så hvis du ser med i den her video, rigtig cute indrettet. Men som sagt, det kunne være fedt med lidt mere dekoration. Vi går videre til det, der er lavet fra, I kan godt se navnet her, 19 something. Og ja, lad os se, hvad den her person har indrettet. Det her kan jeg allerede rigtig godt lide. Okay, lad os lige kigge udefra. Udefra, der mangler lige noget ved taget her. Og det jeg ville gøre, det var måske, altså skal jeg lidt ned på de her planter her, for det ser lidt for malplaceret ud. Og så tror jeg, at ja, ellers kan jeg godt lide det. Og bilen her, I love it. Det er selvfølgelig den bil, jeg selv har sat, ikke? Men altså, I love it. Nå, og udenfor, der er der sådan her lille cute have her, med en pool, og så er der nogle siddepladser, og det her fjernsynsting fra den nye pakke Tiny Travelers, som jeg ikke kan huske, hvad hedder på dansk. Den hedder slet ikke Tiny Travelers, den her pakke. Den hedder Camp Kit. Det er det Camp Kit der, som jeg har lavet en showcase på. Det er ikke det, vi snakker om. Så jeg elsker jeg gyngerne her. Vildt cute. Vildt cute. Og sådan, oh my god. Ja, vi går videre. Fordi herinde, der er der så kommet den her lille cute stue her. Og her, allerede her, jeg elsker de forskellige dekorationer, der er kommet. Og jeg elsker den måde, du sådan der har, hvad kan man sige, sådan sammensat de her to ting på. Det ser rigtig cool ud. Og den her lille skillevæg over til pejsen. Ja. Og endnu et køkken. Og, okay, jeg kan godt lide de her skueskab. Det er jo faktisk virkelig smart ting, det her. Det er virkelig sejt. Og så har vi selvfølgelig også, ej, har vi det der? Hvad er det? Jeg har aldrig set den her før. I promise you, jeg har aldrig set den der før. Nå, vi går videre. Fordi at, så er der nogle forklæder her, og så er der så et toilet her. Og så går vi ovenpå, hvor vi altså har, ja, endnu flere værelser, og
så er der selvfølgelig en meget farverig gang her, og okay, this is cute. This is really cute. Og så er der nogle toiletter. Nogle toiletter, der er et toilet her, og så er der et toilet nedenunder, never mind. Og ja, så har vi et soveværelse her ekstra. Så det er ret cute, det her hus. Det kan jeg godt lide. Det næste hus, vi har, det er lavet fra Alex XDI, I think, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Og det her hus ligner lidt, det er blevet bygget i Windenburg. Det er ikke selve pointen. Det er bare, oh, this is so cute. Jeg elsker de forskellige farvede sådan trætapeter, trævægge her, som I kan se. Jeg elsker der lidt hvidt, jeg elsker der lidt blåt. Sådan rigtig cool, virkelig cute. Døren havde jeg nok ændret. Men ja, jeg tror nok, det var fordi døren var en dør, som personen ikke havde, fordi personen ikke havde blivet berømt. Nå, godt. Vi hopper indenfor. Inden vi gør det, så kigger vi lige udenpå, ikke? Fordi at der er der kommet lidt, hvad kan man sige, sådan lidt grill. Der er et spisebord, og der er, hvad hedder sådan noget her? Jeg kan ikke huske, hvad det her, havejord. Er det det, der stod? Havejordbed, okay. Og der er kommet det her soppebassin her, og der er nogle cykler, et tøjstativ. Tørrestativ, I'm so sorry. Et tørrestativ. Så går vi nedenunder. Fordi nedenunder, okay, det her, det ser faktisk lidt cute ud. Fordi at når man kommer ind, så er der altså lige sådan et lille sted, hvor man lige kan sådan sætte sine ting af. Så er der en firkant, og så har vi så, så har vi sådan en lille entrékommode something lige under selve trappen. Og så har vi en pejs. Jeg vil lidt ønske, der var lidt flere dekorationer her og her og så videre. Jeg elsker faktisk lidt det her. Det er lidt cute. Så har vi, hvad hedder sådan noget her? Det hedder et køkken. Køkkenet kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan ret cute. Og hvad har vi så? Så har vi et vaskerum. Og så har vi et toilet her. Og jeg elsker sådan en vindue, der sådan skiller det af. Skiller det ad, hedder det. Det er meget cool. Og vi har et soveværelse her. Så går vi ovenpå. Der har vi endnu et sted, hvor det bliver skilt ad med de her vinduer her. Jeg kan rigtig godt lide selve ideen med det. Det er ret sejt. Og så går vi så op ad trapperne, hvor vi så kommer op til den her lille gang her. Og så har vi så det her toilet. Og udenfor, der er der åbenbart et badbassin. Something. Bad. Boblebad. Hvad hedder det? Det hedder et boblebad, ja. Hvad hedder et boblebad? Yes, super. Ja, og så er der selvfølgelig det her toilet her. Og så er der et soveværelse. Så det er så det rum, og det er ret cute. Det, jeg vil sige til det her, det er nok bare lidt mere dekoration. Ellers så synes jeg, det er ret cute. Og vi går videre til det næste hus, som er lavet af Daisy Cat, tror jeg, personen hedder. Og ja, lad os bare se det her hus her. Udenpå, der er der kommet en ny bil her, rigtig cute. Der er kommet en lille plante. Jeg ved ikke lige, hvor de der ting forsvandt hen. Og så er der kommet nogle flere planter, og der er nogle planter herude. Og jeg kan rigtig godt lide, der er kommet lidt mere layout i huset her. Det her måske lidt for meget i min... jeg ved ikke lige, hvad der sker med mit spil. I mine øjne, så tror jeg måske, at det er lidt for mange planter herude bagved, som sådan... Der er lidt for mange sådan forskellige planter, i hvert fald i min optik. Og så er der selvfølgelig det her lidt cute boblebad. Boblebad? Men jeg swimme something. Så har vi så... en terrasse. Eller ikke en terrasse. En baghave. Så går vi så ind. Fordi at inde i huset her, så kommer man ind, og så er der sådan en lille platform, der skiller det ad. Så kommer man ned til selve, hvad hedder det, stuen og spisestuen. Så har man et blåt køkken her, okay. Og så går vi ind til toilettet. Et rigtig stort toilet. Og så går vi ovenpå, hvor vi har det her lilla soveværelse. Rigtig store lilla soveværelse. Oh my god. Og så har vi så et bad. Og det ligner åbenbart, at det kun er én person, der bor her. Så det er en mega rich bitch, der bor her. Det er jo faktisk, det er jo det her rum. Det er jo det her rum, ikke? Eller ikke det her rum. Det er det her hus her. Jeg tror, det jeg vil gøre, mit råd, er nok, at i stedet for at lave store værelser her, så vil jeg måske sådan lave flere små værelser, fordi at det her ser sådan lidt for meget ud med det her kæmpe tæppe og så videre. Men ja, jeg kan godt forstå det, hvis det sådan er en person, der skal bo her, så kan jeg godt forstå, at man laver sådan et stort værelseagtigt. Så. Ja, vi kan videre til det næste hus. Det næste hus, vi har, det er lavet fra Anna Dinesen. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt, men i hvert fald Anna, hun har lavet det her hus her. Og lad os se det her hus. Jeg er rigtig excited. Indtil videre synes jeg, I har lavet nogle rigtig gode huse her. Godt, vi starter udenpå, og der er der kommet nogle mursten. Og så har vi fået
ja, en rigtig cute terrasse, eller ikke terrasse, det hedder en baghave, I'm so sorry, en baghave, hvor der også er blevet brugt det her fra det nye kit her, og jeg kan se, den her bjørn flyver. How cute, how cute. Ja, godt. Og så har vi så et lille telt, og et spisebord lige udenfor, og noget grill, og en lille dør her. Vi har en dør her, eller sådan ikke en dør. Ja, det er ikke bare sådan en bryllupsbue, den kan man også godt bruge som en dør, sagtens. Godt. Vi går indenfor i huset. Fordi at som, jeg ved ikke, er det mig, der har gjort sådan, at der er en platform her? Fordi det er alle, der har gjort det. Det er da bare meget smart at gøre det på den måde. Vi har en stue herude, og så har vi, ja, en gang, og vi har et køkken. Det her køkken er sådan lidt cute. Jeg kan godt lide, det sådan er lidt småt og så videre. Der mangler lidt på vægget her, på væggen her hedder det. Og ja, lidt dekoration vil jeg tilføje. Selvom jeg godt lide nogle få dekorationer, der er her. Selvfølgelig skal man heller ikke tilføje for meget, fordi hvis man tilføjer for meget, bliver det lidt for meget, og så kan en simpelthen faktisk ikke bruge selve køkkenet, hvis der er dekoration overalt. Ja, og så har vi et toilet, og så hvis vi går... og det er et kontor, vi har herinde. Okay, hvis vi går ovenpå, der har vi så et soveværelse her, og så har vi et tumlingssoveværelse, og så har vi så et soveværelse ekstra, som er endnu et tumlingssoveværelse. Det er lige sådan to personer, der bor her, hvor man så kan komme... Okay, så man skal faktisk igennem det store rum, for at komme ind til et af tumlingværelsen, og så skal man igennem begge rum, for at komme over til det sidste tumlingværelse. Ja? Og så har man selvfølgelig gangen her, som man kan bruge igennem, hvis man går den her vej. Okay. Yes. Og så har vi selvfølgelig en terrasse. Og det, jeg ville gøre, det var måske lave en lidt anderledes floorplan, for at gøre det sådan lidt mere, at man kunne komme ind i rummene sådan igennem gangen, hvis det giver mening. Og jeg ved godt, det er meget svært. Det er virkelig svært at lave floorplan til Sims. Og hvis I gerne vil have sådan en video, hvor jeg sådan der prøver at gøre mit bedste for at give mine råd til at bygge i Sims, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet, så vil jeg meget gerne gøre det. Jeg overvejer faktisk at gøre det rigtig meget. Men ja, vi går videre til det næste hus. Det næste hus er lavet af Uldum, og det ser således her ud. Så vi går altså bare i gang med at se Uldums kreation. Og udenpå, der har personen valgt at køre det samme her. Og så er der kommet en rigtig cute terrasse herude. Eller ikke terrasse, baghave, I'm so sorry. Så er der kommet noget grill og så videre. Baghaven er lidt tom. Men ja, ellers er den sådan cute. Ja. Med et lille bad her og så videre. Og så går vi så indenfor. Jeg tror, det er noget, jeg har valgt at sætte og gøre det på den der måde. Jeg tror simpelthen, det er mig, der har gjort det i selve huset, det her med platformen. Det er lige meget, fordi at det ser virkelig sejt ud. Jeg kan rigtig godt lide, at der er rigtig meget dekoration i det her hus. Det elsker jeg. Og vi har en rigtig cute stue her. Love it. Så har vi selvfølgelig en lille gang. Og så har vi et mini-køkken her. Rigtig cute køkken. Der mangler måske nogle køkkenskabe. Så har vi så et toilet her. Og så går vi ovenpå, hvor vi altså har en gang her, og jeg elsker den her gang. Den er da super cute, sådan minimalistisk cute gang. Og så har vi så, ja, hvad hedder sådan noget, et toilet hedder det jo faktisk. Og så har vi så et bare normalt soveværelse, apparently. Til et barn, maybe. Rigtig cute. Jeg faktisk rigtig godt lide det her soveværelse. Og så har vi så et big room her, som I kan se. Det er faktisk rigtig cute, det her. Rigtig godt indrettet. Det eneste, jeg vil påpege til det her, det er måske bare, vi har også glemt selve spisestuen. Ej, en cute spisestue. Det er virkelig cute, det her. Jeg elsker bordet her. Simpelthen så cute. Det eneste, jeg vil påpege her, det var måske bare det her ude bagved. Og det er der ved rigtig mange af de her huse, hvor jeg synes, der mangler lidt ude bagved. Så det er egentlig sådan baghaven, jeg synes, rigtig mange sådan kunne tilføje lidt mere til, eller måske ændre lidt på det. Fordi at, for eksempel den her firkantede ting ser bare lidt malplaceret ud, altså det her græs her. Det er bare min opinion. Ja, vi hopper videre til det næste hus. Det næste hus, vi har, det er lavet af Sofie Cecilie J. Og lad os se det her hus her. Udefra, så kan jeg rigtig godt lide de forskellige trætapeter, der er kommet, eller trævægge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger til Peter. Trævægge. Og så er der selvfølgelig den her murstens ting. Baghaven her. I love this one. Oh my god, hvor er det godt lavet. Det er virkelig, virkelig, virkelig pretty, det her. Jeg elsker sådan... det hele ved det her. Jeg elsker det her lille drivhus, og gud, hvor er det virkelig smukt, det her. Ej, hvor er det smukt. Ej, altså prøv lige at se det her. Ej, prøv lige. Oh my god, hvor er det godt lavet. Ej, elsker det her ude bagved. Elsker simpelthen det her ude bagved. Nok det pæneste, jeg har set. Oh my god.
Godt, så går vi så indenfor. Og indenfor, der er der så kommet det her spisebordssted her, med den her lille telefon, som I kan se. Så er der så kommet, ja, et køkken herude. Og køkkenet er der også kommet sådan nogle forskellige hylder med dekoration til. Jeg vil nok sige, at måske manglede der sådan noget med, hvad hedder det, med gardiner og så videre. Jeg ved ikke, jeg ville ikke have det særlig sjovt med at lave mad, mens folk de kunne se mig lave mad, for jeg er rigtig dårlig til at lave mad. Så ja, men ja, ellers så kan jeg rigtig godt lide det her. Jeg elsker simpelthen bilen herude, den er så sej. Og så har vi så en rigtig cute stue, og jeg kan se, der er blevet brugt noget fra drømmehjemspakken. Simpelthen, jeg er i gang med at spille off-cam med min drømmehjemspakke, fordi jeg har ikke sådan udforsket den særlig meget, og det er vildt sejt, det her. Det er vildt cute. Og jeg elsker selve, hvad hedder det, vægtapetet, vægsten, vægfliserne. Perfekt plastik hedder den. Nå. Og så har vi et toilet her. Ej, hvor er det cute. Så er der sådan en lille dør ud til for eksempel køleskab, eller ikke køleskab, men sådan en lille hylde-tingeling. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det her. Det er rigtig sejt lavet. Og toilettet er også ret cute. Og vi går ovenpå. Fordi at ovenpå, der kommer vi så op. Hvor kommer vi op? Okay, vi kommer op igennem gangen her. Rigtig pænt layout, vil jeg lige starte med at sige. Rigtig pænt. Ja, og vi kommer ud til det her soveværelse her, som I kan se. Og så kommer vi ud til et oh my god, det her puslebord her. Ej, hvor er det sødt. Ja, vi kommer selvfølgelig ud til et børneværelse. Babyværelse, vil jeg nok kalde det. Jeg håber virkelig, vi får nogle pænere babyer i Sims. Kan vi ikke lige håbe for det, ikke? Og ja, så har vi så et rigtig stort toilet her, med både boblebad og, hvad hedder det, brusebad og toilet, of course. Og ej, det her, det er jo simpelthen så dekorativt. I love it so much. Sådan, jeg elsker den her lille, hvad hedder det, sådan noget, svubber something. Og ja, jeg elsker også det her herude, det her lille bord her. Eller det her, ej, vasken, ej, okay, prøv at høre her. Cecilie, det her, det er 10 out of 10. Altså, sådan, de her dekorationer er virkelig seje. Og sådan den måde, du har valgt at gøre det her på, I love it so much. Virkelig, virkelig, virkelig pænt. Altså, jeg må sige, det her, det er nok en af mine yndlings. Oh my god. Selvfølgelig synes jeg måske, der mangler lige en smule ting. Jeg havde nok valgt noget andet tæppe og så videre, men det er selvfølgelig bare op til sådan ens præferencer. Men ellers, faktisk virkelig godt hus, virkelig godt lavet. Vi hopper videre til det næste hus. Det næste hus er altså også det sidste hus, som er blevet lavet, og som er blevet lavet af Mads Vind Jensen. Lad os kigge på det her. Fordi at herinde, hvis vi kigger udenpå, der er der ikke kommet særlig mange ændringer. Det er selvfølgelig samme tapet osv. Jeg tror, der er kommet lidt ændringer i sten, det her. Stenene. Murstenstapeten. Stentapet. I don't even know. Ja, der er kommet et, hvad hedder sådan noget, en baghave. Baghaven er sådan fin. Lidt det samme med de andre. Jeg havde nok tilføjet sådan lidt flere forskellige. Jeg havde nok tilføjet de her, sådan sat de her planter lidt forskelligt og så videre. Og ja, så der er kommet lidt herude. Jeg tror, det her, jeg har lavet det her. Jeg er ikke sikker. Nå. Ja, vi går videre indenfor. Indenfor, der er der altså et meget tæt spisebord. Og så har vi et køkken her, et rigtig cute blåt køkken. Og så har vi en stue med noget pejs og nogle, hvad hedder sådan, musikanlæg. Så har vi et kontor herovre, og jeg ved ikke, hvad der ellers. Og så er der et toilet. Okay, og så er der selvfølgelig også en lille gang ud. Så hvis vi går ovenpå, der har vi selvfølgelig gangen her, og så har vi et soveværelse her, et lille cute lilla, sådan lilla pink soveværelse, og så har vi så fået et blåt, eller ved hvad, farven er ligegyldig. Vi har fået et soveværelse her, et master bedroom, og ja. Det var altså det for det her hus her. Men det var altså også alle de, hvad hedder det, huse, jeg havde indsendt. Og ja, husk selvfølgelig, at når jeg gør det igen, så vil jeg meget gerne sende det ind. Fordi det er super sjovt at lave de her videoer. Det er super sjovt at se, hvordan alle sammen forskelligt sådan har indrettet de her forskellige ting. Og det er mega cute. Og ja, i hvert fald en rigtig godt job af jer alle sammen faktisk. Men som sagt, så er det selvfølgelig også det for den her video. Jeg håber, at I nåede at se med. Og hvis I nåede at se med, så husk selvfølgelig at give den her video et like. Du kan selvfølgelig abonnere på min kanal og tryk på klokken lige ved siden af for at få en notifikation på hver fremtidige video, jeg uploader her på min kanal. Glem heller ikke at følge mig inde på de sociale medier. Det hele står nede i beskrivelsesboksen, og meget gerne join med Discord-server. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og derover så vil jeg blive meget glad for, hvis I gad at følge mig inde på galleriet. Jeg hedder Hej Simming inde på galleriet, of course. Så ja, tusind tak fordi, at I gad at se med, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!